Det er den 14. juli i dag, Bastilledagen, og en dag, som mange franskmænd sikkert havde håbet på, skulle give en fransk etappevinder på dagens etape. Det fik de ikke. Vi var også nogle stykker, som måske havde håbet på, at det skulle blive en dansk etappevinder. Det blev det heller ikke. Det blev i stedet for en vældig, vældig spændende etape, hvor at Visma Liseveik gjorde et kæmpestort stykke arbejde for at udmarve og træt Tadej Pogacar. Det lykkedes de ikke helt med. Han stak 5 km før mål og slog Jonas nok en gang. Jeg åbner lige julekalenderen. For herinde har jeg en lue fra Visma Liseveik. Og den er signeret af Jonas. Ikke Jonas Vingegaard, men Jonas Højdal. En vældig talentfuld ung cykelrytter, som bor kun et godt udkast fra Peter Schmeichel, fra der, hvor vi bor, i Sande i Vestfold i Norge. Og vi ser ham tit og ofte, når han cykler rundt på sine træningsture. Så det er en ung mand, som vi håber kan slå igennem om nogle år. Men tilbage til dagens etape. Visma Liseveik gjorde et godt stykke arbejde for at udmarve Tadej Pogacar, men det lykkedes de ikke helt med. Og jeg har skrevet en limerick om det. Og den får vi her. Jonas kæmper med hud og med hår, men Tadej slår et hul, og han får skabt et hul, som til slut bliver på godt et minut, og han slår nok en gang Vingegaard. Vi er spændt på at se, hvad der sker efter hviledagen og den sidste uge i årets tur. Og så er det jo hviledag i morgen, og den har jeg lige et lille PS til. Jeg har en Instagram-konto, og der er et par hundrede stykker, som følger mig der. Det er jeg selvfølgelig vældig taknemmelig for. Men Magnus Kort, han er også Instagrammer. Og i en lidt større skala end mig. Han er 146.000 følgere her den anden dag. Og så var der en, der satte et forslag ind om, at han skulle gøre et eller andet morsomt, når han rundede 200.000. Og det gjorde han så 24 timer efter det. Så nu er der et eller andet i gang her til mandag på hviledagen. Og det har jeg skrevet en lille sådan APS-limerik til. Et par hundrede tusind er flot, men betyder for kort og godt, at vores cykelcharmør giver mustaschen kulør, og at valget er faldet på blåt. Så det er vi spændt på at se.